Jo allesammen, der har hun her i dag, så vil jeg gerne vise jer den her Soundblaster Tactic 30 Rage. Det er en headset, som har en rimelig god lydkvalitet og en mikrofon, som er detachable, altså man kan tage den ud og ind. Og at den her den er USB-kompatibel, det vil sige, at du bare skal sætte USB'en ind på computeren, og så er det, den fungerer både med mikrofon og headsettet. Man kan se, at den har 7,1 surround sound med 3D lyd, så det er mega fedt. Og den her lys her, som den her lampe her, der lyser, den kan lyses i forskellige farver. Og der er der sådan et separat program, man skal installere for at kunne gøre det. Og at man kan sætte den til sin iPhone og tablet med en 3,5 mm jackstick, som man kan se her. Den ser sådan ud. Og det vil jeg vise jer, hvordan den skal ligge henne lige om lidt. Men i hvert fald, lad os se om bag på den, og man kan se, at den passer perfekt til skydespil, til adventurespil, til bilspil osv. Men i hvert fald, man kan se, at den her mikrofon, den er detachable, og man kan sætte den fra, og og at den er USB-kompatibel. Og ja, der var ikke så meget mere i det, fordi at jeg bare gerne ville vise pakken, indpakningen, fordi jeg havde allerede åbnet den. Og det, der var i den, det var den her garanti her, plus en vejledning her omkring de forskellige ting, og hvad man kan gøre, og med programmer og sådan noget. Der er ikke så meget i den, udover de her ting her, så jeg viser direkte over til høretelefonerne, så 2 sekunder. Og sådan ser den ud. Man kan se her, at de her puder her, de er rimelig hårde. Når man tænker på, at der findes for eksempel nogle høretelefoner, som er rimelig bløde og meget behagelige at tage på. Dog så vil jeg mene, at den her, den er virkelig godt sat fast på sit hoved. Den sidder virkelig godt fast, så man kan ikke ligesom ryste rundt med hovedet, hvor den så falder af. Det kan man ikke. Men den sidder rigtig godt fast, og den er virkelig lydtæt. Man kan dog godt høre det, der er udenfor. Altså så den ikke lydisoleret, den her. Men i hvert fald, den her, det er så der, hvor lyset kommer fra. Og man kan se her, at den her mini-USB her, den fører hen til computeren. Og man kan se, hvordan den her, den er broderet. Den er virkelig fedt lavet. Når man tænker på, at der er nogen, for eksempel som den her, bare tilfældig en tøj nu, som er virkelig bare plastik, som ikke giver nogen meninger, som lidt kan gå i stykker. Det her, det går ikke i stykker, fordi at det netop er broderet på den her måde, og den er virkelig godt isoleret. Så man kan godt rive den af, og så måske smadre den, men det kræver nogle kræfter, så det bliver meget, meget, meget svært at smadre den. For eksempel, hvis man har en rullestol, for eksempel, så er det svært at ødelægge den her i hvert fald. Men i hvert fald, man kan tage den af her, og den 3,5 mm jackstick, den skal rydde lige ved siden af her. Man kan nok ikke se den, men det er markeringen her, som ryger derinde. En anden ting, det er så mikrofon her, som kan ligesom justeres på den her måde. Og at man kan tage den ud her. Og den her, hvis vi tager den ud, så kan vi se, hvordan den ser ud. Det er bare en almindelig jackstick her. Jeg ved ikke, hvad for en millimeter det er, men det er den større end 3,5 i hvert fald. Så man kan se, den ser sådan her ud. Ellers så er der ikke så meget andet, end at vise jer den her volumeknap her. Og der er også en mikrofonknap, som den hedder slukker tænder for den. Så det er det. Og lige om lidt, så vil jeg vise jer, hvordan den lyder på computeren. Og så er den tændt. Nu har jeg skruet fuldstændig op for min mikrofon, og så er det nu, at jeg tager min mikrofon lidt væk fra min mund, og nu kan man måske høre mig bedre. Lad os prøve den af på Audacity, og se hvordan den lyder, hvis vi lige sætter vores... Hvis jeg lige lukker den ned og åbner den. Så kan vi se, at den er her. Soundblaster Tactic 30 Rage. Så ja. Nu tester jeg den her mikrofon, 1, 2, 3, og så sætter den tættere på min mund. Nu kan man se i hvert fald, hvordan den lyder. Det lyder meget bedre. Men i hvert fald, man kan justere den på den her måde, og det ser mega fedt ud. Og lyden, den er rimelig god. Det er ikke verdens bedste, men i hvert fald, når man siger, at det er en 7,1 3D surround sound, så er det virkelig god lyd. Og det er det også, og den sidder rigtig godt tæt på hovedet. Mikrofonen er også en fin ting, når man tænker på, at alle de andre, jeg har haft, og den er bedre. Den er meget, meget, meget bedre end en bærbarns mikrofon. Så hvis man leder efter i hvert fald en mellemløsning til en god kvalitets høretelefon eller headset, så vil jeg anbefale mig at købe den her. Ellers så vil jeg sige rigtig mange tak, fordi I så med, og jeg håber, I vil se med på mine andre videoer. Peace!